Selv i flok og til trods for deres kraftige kæber, kunne giganotosaurerne ikke gøre det alle sådan at kæmpe. De brugte en anden taktik. Flåede stykker af skældet og lod deres bytte bløde ihjel eller dø af infektioner. Giganotosaurerne kunne vente dage, selv uger på et måltid. Men denne gang behøvede de ikke at vente længe.